Counter-Strike er måske en af de mest mentale hårde sportsgrene, der findes i hele verden. Din modstander laver nogle træk, og du laver nogle modtræk. Bjørnen er ved at vågne. Astralis blev ikke rigtig skabt bare for at være med. Vi blev skabt for at være dominerende i verdenstoppen. Altså helt andet. Counter-Strike er 100% taktik og 0% taktik. Hvis du er 80% til stede, når du spiller Counter-Strike, så kommer du ikke til at vinde. Går til og fra fitness, tænker Counter-Strike. Når jeg står og laver mad, så er det typisk Counter-Strike, jeg tænker på. Ja, det er smart. Det var ikke sjovt. Jo mere fokuseret du kan være i momentet, jo bedre vil du også spille. Hvis vi skal op i toppen og blive der, så er det det lange sejtræk. Det er ikke bare op og så ned igen.